Yes. Og du må godt have det. Er det muligt at få ham op nu, så han kommer op i sol? Ja, vi kan komme ned der. Lige på den her position. Og hold det lidt tilbage. Ja, ja. Hvis vi lige kommer lidt længere frem, så kan jeg fange solen i metallet. Jo. Det er ikke glemt, at man har ligget tændt ud. Ja, vi er ude og filme med en 722, og nu skal vi se et godt eksempel på, hvad det lukker til. Den betyder for actionbilleder. Så der helikopter her, den har bevægelsen i hele motorbladet, der kører rundt. Og vi er nødt til at kunne se bevægelsen på dem, for at det skal give mening. Jeg prøver lige at lave et billede nu med en kort lukker til. Og man tydeligt kan se, så står motorbladet helt stille, og det er ikke logisk. Det skal bevæge sig. Så nu laver jeg et billede med en lang lukker til. Meget, meget bedre. Nu har vi helt rigtige bevægelse, og derfor er det rigtige billede. Så F-16-fly er det anderledes. En F-16-fly har ingen bevægelige dele udenpå, og der gælder det bare om at bruge den korteste mulige lukkede for at fange den der meget hurtige ildbog. Held og lykke, alle sammen. Du kan godt have meget med silhuet.